Ægge han er langt fra den eneste af alle de friluftsmalere, som hang ud i rum, som brugte Colosseum til at indramme sit motiv. Det er sådan en meget yndet effekt. Uh, her har han nærmest, uh, han har nærmest uh, forelsket sig så meget i effekten, at han har fået konstrueret sig helt væk fra den. For det første så kommer Colosseum nærmest til at vende på ringen. Uh, og så kan man sige, at hans. Uh, hans fascination af byens historie, eller de her forskellige bygningsværkers historie, den bliver næsten, den grafiske effekt bliver så øh, dominerende, at den næsten tager over, Kolosseum bliver til sådan en elefantfod gennem vis negle. Vi ser tidens tænder, der ligger og rasler rundt nede i rum. Eggersbergs stramme kompositioner, dem ser man også hos hans elev, Kristen Købke, men i sådan en form for moderniseret udgave.